Det du ser lige nu, det er mig, der opdager, at jeg har glemt at filme en intro. Men det du skal se lige om lidt, det er mig, der skal prøve at se, hvor langt jeg egentlig kan gå, før at min krop den bare siger stop. Så helt bogstaveligt, så starter jeg hjemme fra, hvor jeg bor, og så kommer jeg bare til at gå, indtil at min krop den simpelthen ikke vil mere. Og jeg håber, at I vil følge med på min lille rejse her. Og ellers så er der ikke andet end bare at sige, nyd videoen. Altså der vloggen, eller nej, det siger man ikke. Men jeg har første opdatering nu fra min lange gåtur, og hvad siger uret? Det siger, jeg ved ikke om I kan se det, men det siger 8,9. Lige ramt 8,9 miles, så snart 14-15 kilometer, og klokken den er ved at være 11:50 om formiddagen. Jeg har haft min første pause, kværnet lidt at spise, min første energibajer, så vi er godt kørende. Benene, de klarer det. Der er ikke så meget der. Jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen. Forhåbentlig mod Fredensborg, det må vi se. Lige trådt ud af Hillerød. Men ellers så er der ikke så meget andet at sige, at ses til næste opdatering. Og vi er tilbage med endnu en opdatering. Vi har lige ramt klokken 13. Og som I kan se her, så rammer vi næsten 13 miles og lige omkring 20 km. Og vi sidder lige og får en pause her. Vi er nået til Nødebo, tror jeg. Ikke ramt Fredensborg endnu, men vi er på vej. Og lige stoppet i Netto. Fik købt en vand. Egentlig dyr vand, synes jeg. 8,5 kroner. Så ja. Sidder lige her og nyder solen lidt. Stikkerne, de har det sådan okay, men mine fuser kan jeg faktisk godt mærke lidt. Det gør lidt ondt. Men sådan er det jo. Bare kæmpe videre. Ses til næste opdatering. Der kommer lige sådan en mellemopdatering her. Jeg sagde, at jeg skulle mod Fredensborg, men så kommer jeg lige pludselig ind i skoven, og så kan jeg se, at der står skilt, hvor der står Gribskov. Så er jeg sådan, Så jeg håber lidt, at jeg kan komme til højre på et eller andet tidspunkt. For jeg kunne ikke gå ud på vejen. Der var ikke sådan noget sted, man kunne gå. Så lad os håbe. Stay strong. Så står vi her i et kryds. Og så tænker jeg, at jeg må nok hellere lige kigge på et kort for at finde ud af, hvordan jeg kommer til Fredensborg. Bare sådan lige for en sikkerheds skyld. Og den her sø, I kan se hernede, det er Esrum Sø. Og Esrum Sø, den er altså ret stor. Så jeg går ind på Google Maps, og så finder jeg ud af, at hvis jeg fortsætter den her vej, så er jeg altså ved at gå rundt om Esrum Sø. Og det er måske lige i overkanten, så det bliver tilbage af den her vej. 8 km, tror jeg. Så rammer jeg Fredensborg. Yes! Det var lige det, jeg havde brug for. Men det skal jo også til en gang imellem, når man lige kommer til at gå lidt forkert. Stay strong! Så sidder vi her. Det er tredje opdatering, og klokken den er 3:30 om eftermiddagen. Og som I kan se her på uret, så rammer jeg snart 20 miles. Så det vil sige omkring 32 km. Og jeg er kommet til Fredensborg Slot mere præcist. Ja, det er 2,5 timer siden jeg havde en pause sidst. Så det er meget dejligt lige at få siddet og få luftet tæerne lidt, skoene af, spise en gifle eller to, og bare sidde.
Ja. Ellers så er der ikke så meget andet at sige, end at benene har det sådan set okay. Men mine fødder, de begynder at gøre mere og mere ondt. Så nu må vi se. Jeg har ikke lige sagt før, at humøret det er stadig højt. Men man kan godt mærke, at det tager på energien. Bare gå og gå. Men nu må vi se, hvor længe jeg kan holde ud. Ses til næste opdatering. Altså derude. Vi kører lige nu på 4. opdatering, tror jeg det er. Og klokken den rammer 7:30 om aftenen lige om lidt. Det er derfor, jeg har taget min refleksvest på. Og som I kan se, så har jeg en pandelampe, så jeg ikke bliver kørt ned. Og så har jeg gjort klar til, at det bliver lidt ekstra koldt. Og jeg har lige været ude og gå med en kammerat. Så vi har fået en god snak. Det er derfor, der lige har været lidt langt imellem den sidste opdatering, som uret er på nu. Der kan I se, der står 28,17 miles. Så omkring 5-46 kilometer. Og benene, mine lårbasser, de har det faktisk okay. Det er mere min læg, der begynder at stille og roligt at gøre lidt ondt. Og så mine trædepuder, de gør ondt. Samtidig med, at min store tog er lidt i smerte. Men jeg fighter videre, så er vi forhåbentlig hjemme om nogle timer. Så ses til næste opdatering en gang om en time eller to. Så kan vi se skiltet, der leder os ud af Fredensborg mod Hillerød. Og det er bare en lang dead end lige ud i 9 kilometer, indtil vi rammer Hillerød. Jeg prøver herude i siden af vejen. Der er ikke nogen, hvad skal man sige, form for sti. Så altså det er her, hvor man normalt plejer at cykle. Og det pisser mig lidt af, at folk de ikke kan finde ud af at slå det lange lys fra. Jeg går her med refleksvest og tændt pandelampe. Og alligevel så slår de ikke det lange lys fra, selvom de tydeligt godt kan se, at det går. Og det irriterer faktisk mine øjne ret meget. Men hey, vi holder ud. Det begynder stille og roligt at gå ondt i benene mere end tidligere. Det var bare lige mig, der havde en lille opsang her. Ses til den rigtige opdatering. Så ved man, det er ved at blive Halloween, når togen ligger sig oven på søen. Vi er nået til opdatering nummer 5, og klokken er lige nu 21:40 eller noget omkring. Og som I kan se på uret, så har vi altså ramt 35,02 miles. Så det vil sige lige omkring
56 km. Og vi er altså nået til Frederiksborg Slot. Så vi er altså kommet væk fra Fredensborg og tilbage til Hillerød, som var mit primære mål lige nu. Mine ben, de begynder at have det slemt. Igen, så er det mest min læg og min trædepuder, som har det værst. Men jeg prøver at holde ud så længe som overhovedet muligt. Men jeg kan sige, at jeg bliver nødt til at holde ud, fordi det var planen, at jeg ville finde noget mad, spise en durum i Hillerød, men der hvor jeg havde planlagt, de har lukket. Så derfor, det jeg går i stedet for, det er at jeg går ud til McDonald's, tror jeg, og får noget mad der, og så går jeg ellers tilbage mod Hillerød, og så ser vi hvad der sker derefter. Så, men det er status lige nu. Det er ved at blive koldt, men jeg holder mig varm. Går og lytter til en masse dejlige podcast. Så jeg keder mig ikke, men det gør ondt. Ses til næste opdatering. Den bliver nok ude ved McDonald's, tror jeg. Jeg er tilbage. Vi er nået til opdatering nummer 6, og klokken den er lige sådan 7-8 minutter over 11 om aftenen. Og vi befinder os lige nu på mil nummer 37,15. Så det vil sige cirka 58 km eller noget i det stil. Og ja, nu rammer jeg snart til et punkt, hvor mine ben de bare siger godnat og tak for i aften. Jeg går sådan lidt og halter nu, og det er min læg og min trædepuder, der stadig gør meget ondt. Men hey, jeg har fået noget mad i skrutten. Det blev lige nogle cheeseburger og noget cheese-stops, så forhåbentlig så har jeg nok energi til resten af turen. Eller det skal jeg have. Der er ikke noget, der har åbent nu. Men jeg kan nok også godt mærke, at energien den er nok ved at være brugt stille og roligt op her. Nu her, som vi runder aftenen og natten. Så spørgsmålet er bare, hvor meget mere jeg kan holde til. Men det får vi at se. Så vi ses forhåbentlig til en opdatering mere. Eller det gør vi. Jeg bliver sgu lige nødt til at tænde kameraet igen. Jeg har lige lavet opdatering nummer 6. Men der var lige en tanke, der slog mig. Og det var, hvorfor filen jeg gider at gøre det her. Og det er egentlig et godt spørgsmål, fordi altså, jeg gør det ikke for nogens skyld, eller hvad man skal sige. Der er måske mange, der tænker, at når han prøver at bevise noget over for andre, eller han kan godt, eller noget i den stil. Ja, selvfølgelig er der altid den tanke, når man gør noget ekstremt, så man kan få appreciation fra andre. Men i det her tilfælde, der handler det ikke så meget om det.
Det handler mere om, hvor meget kan jeg holde til. Jeg vil gerne se, hvor meget jeg kan presse min krop. Nu er det jo ikke så fysisk hårdt at gå, ligesom det er at løbe, men alligevel, når man kommer op og gå de her 60 km her, så handler det til sidst bare om at sætte det ene ben foran det andet. Ellers så kommer der ingen vegne til sidst. Det bliver et mental game. Og jeg har set mange på YouTube og blandt andet, som har prøvet at lave sådan nogle her challenges, hvor de udfordrer deres krop fysisk. Og det har jeg altid været meget fascineret af. Og derfor så tænkte jeg, hvorfor ikke selv prøve at se, hvor meget jeg kan presse min krop. Så nu må vi se. Men det har alt sammen noget at gøre med, at jeg gerne vil bevise over for mig selv, hvor meget jeg kan. Og hvor meget jeg vil gerne se, hvor meget jeg kan presse min egen krop. Vi rammer opdatering nummer 7. Og klokken den er lige sådan 20 minutter over 12 om aftenen. Sådan cirka. Og lige nu, der siger uret, jeg ved ikke om I kan se det, men den siger 41,18 miles, hvilket svarer til 66 km, tror jeg. Og jeg kan lige så godt lægge det fladt. Hvis jeg kunne, så tror jeg nok, at jeg bare var stoppet nu. Det gør ondt i mine fødder. Det gør ondt i mine læg. Det gør ondt i mine knæ. Det gør sågar ondt i min ryg også. Jeg tror ikke, der er et sted lige nu på min nedre del af kroppen, hvor det ikke gør ondt. Men jeg kan ikke stoppe lige nu, fordi at jeg har alligevel et stykke fra at være hjemme, så der er ikke noget at gøre. Det er bare at kæmpe videre, og så forhåbentlig så kommer jeg hjem på et tidspunkt i nat. Men må vi se. Stay strong. Klokken den er lige knap 1. Og jeg har nu været i gang i 13 timer og et kvarter. Altså det er 13 timer og 15 aktive minutter. Og jeg er så tæt på bare at sige fuck nej, jeg vil ikke mere. Men jeg ved også, hvor tæt på jeg er ved at ramme 75 km. Så jeg vil prøve at se, om det ikke kan lade sig gøre, før jeg knækker. Jeg går og halter, og jeg har ondt. Min hjerne har ikke rigtig lyst til at gå mere. Men jeg håber på at kunne ramme de 75. Ja, jeg er træt. Det var så sidste opdatering for i dag. Jeg er hjemme, og klokken den er 1:15 om natten. Og mit ur, det siger
Jeg ved ikke, om I kan se det, men det siger 47 miles, 0,03. Det er lige over 75 km. Og jeg har gået aktivt i 14 timer og 32 minutter. Og jeg er helt smadret. Mine ben, mine fødder, min læg, min baglår, min ryg, mine skuldre. Jeg er bare klar til at komme op og sove. Men det har været fedt. Det har været rigtig fedt at udfordre mig selv på den måde. Helt klart noget, jeg gerne vil gøre igen. I en anden form måske, eller det samme. Det ved jeg ikke. Men jeg tror mine stænger, de er glade for, at jeg er færdig. Peace out.